I'm still waiting for some of the other big ones to join up. Do they have any enemies? All predators are enemies with each other. Mm-hmm. But they try and avoid lions and leopards and hyenas by being active in the daytime. Yeah. Okay. The little ones are always at risk from any of the bigger predators. Yeah. Little dike they've got there. See how quickly it's finished. It's a fetus. Today, and I think this is what was ripped out of the womb. So maybe an unborn impala? Looks like an unborn impala. How do you know that they had a kilter earlier? Because the other guy saw them earlier. Oh. Unborn, yeah, it is. It's an impala. Unborn impala. How can you eat an unborn impala? Did you take noget med ham? Foster? Nej. No. Det er Foster. You're welcome. Det er Master Bibs bil derovre. Ja. Ej, det er kukken. Det er en basket for en lille. Det er den lille. Prøv at se, de hiver det ud af munden på den anden. Prøv at se. Den lille. Adult impala, and then brought the baby for the puppies here. So that the younger ones can eat. Oh, okay. Yeah. Sometimes if it's too far away, they'll eat it themselves and then regurgitate it. Oh, okay. But it wasn't far. Like, you actually made a good cute baby. Yes. Team players. John, det vil heller ikke se før. John? Nej. Er det hovedet herovre? Det er dem der. Ja. Der er en, der stadigvæk har noget. Det er ikke helt at spise. Det er valpene, der siger den der pige. Ja. Jeg synes, de kommer med mere og mere. Ej, hvad er det for en lunds? Ja. Vil du have en lunds? Skal vi spørge? Det er op, tror jeg. Ja, vi skal. Ja. Jeg tager lidt vand. Ja, kan du se det alene? Nå? Tag lidt vand, tror jeg. Det er ligesom blot, når hun er glad. Ja, det er rigtigt. Det er det faktisk lige. Hvorfor er det lige galt? Det var da godt, de nåede at få en tør drikke, inden de skulle det der. Ja. Men der er flere hanhunde også, eller hvad? Are they both, the adults, are they both male and females? Yes. No. Yeah, there's usually more males than females there. And you tell by the sight of them? Hmm? Do tell this... you have to look under the tail, which one's male and which one's female. Jeg så nemlig, der var en hen, der rendte i vandet. Hvad skete der deroppe? Hvis det var lækker, den her fint, så der kunne komme.
Det er en hand, det er en hand, eller hvad? Så er noget klokker? Det er de bedste. Nå, ja, det er jeg sgu se. Det var delt med godt, vi fik det kamera og batteri med. Mm-hmm. Vi kunne filme det. Jeg har ikke mere kortplads. Ej, skal jeg da. Det var da ikke smart. Til, Har du flere kort med? Men så må vi lige bede mere om at købe et. Nå, men det er kun til video. Nå. Det er vegetære, om de ikke lige kommer ud på det træ der. Det skal vi sgu ikke finde os i det. Hvad vi gør lige sådan her. Det var lidt sjovt, de stod og kiggede på knurrede lidt af, der kom en, og så lige så så de bare, den havde noget med. Den så de bare så. Det kan være, jeg kan få den ud, hvis min telefon lige sender en sms, så siger den jo sådan som en fugl. Det kan være, den lige kommer. Det er da meget sødt, de kommer med dig og deler. Ja. Nu er han skrevet med den der. Han lagde sig der. Jeg har også spist mild. Har den noget? Ja, den har en ordentlig ondt. Den ligger lige der, jeg ikke se på græsset. Måske går lige på rejse en lille smule. Hvor er det kaldet i den? Kan du køre og se lige? Jeg ved jo, om jeg kan ikke se, at jeg ikke får fylde af den på græsset. Tak. Peps, du har ikke noget æble med, hva'? Æble? Ja. Hvor er du stjælet, Danny? Det er meget mere. Klokken. Nu er snart 7:30. Kan I se det i hovedet? Jeg kan forestille dig, at de viser hårene. Kan I ikke se det? Ja. Mm. Det er ingen hånd. De er søde, ikke? I'm out of that lock, you can just say it. Copy, thanks, mate. I'm just at Dumfries. Yes. Copy, yeah, they're still fairly active.